Den hellige regnbue Kaaba er det centrale fristed for den liberale regnbue-islam. Vi ønsker at genskabe pilgrimsrejsestederne i den hellige by Mekka fra Saudi-Arabien i Tyskland for LGBT-muslimer. For at vi kan begynde med det samme, bruger vi oppustelige strukturer til at gøre pilgrimsstederne levende. LGBT-muslimer er marginaliseret i arabiske lande og i islam og truet på livet. Vi opfordrer den berørte målgruppe til at tilslutte sig reformationen af islam og tro igen. Det skete, da et holocaust-mindesmærke blev ødelagt i Marokko. Brahim, en stakkels elskværdig marokkaner, besvimer på toppen af et sort tårn. Da han kommer til bevidsthed, fortæller han sine venner, at han talte til Allah. En mørk lampe lyser ved siden af ham i islams grønne farve. Profeten Brahim husker og forkynder de seneste ord og udtalelser. 12 bud er tilbage fra Koranen. Allah sagde, tag disse nye regler for at komme videre ind i en fremtid med kærlighed og fred. Profeten Brahim underviste også børnene og gjorde dem til bedre mennesker. Hans tilhængere begynder at bede og danse med ham. Enhver, der vil arbejde for almenvældet, tager en spade og kommer på arbejde, hvor de bor. Som en protest mod konservativ og radikal islam ønsker vi alle sympatisører at slutte sig til vores reformbevægelse, Ny Tro, der skal føre islam ind i en fremtid fuld af menneskelighed og næstekærlighed. Download den nye LGBT-koran nu fra pixelhelper.org.